sammen. I dag vil vi bestemme forholdet mellem tid og hastighed, og det vil vi gøre ved at udføre forsøget det frie fald. Vi vil starte med at finde tiden og derefter hastigheden på et objekt fra en 10 meters højde. Vi starter med at finde vores x-koordinat i vores slutpunkt, som er tiden, det tog for vores objekt at falde. I det tilfælde var 1,5 sekunder. Og vores y-værdi, den kan vi så finde ved hjælp af formlen, at tyngdeaccelerationen over faldet, og derved får vi, at værdien er 6,66, og derved har vi vores første punkt. Og vi kan nu udregne resten af vores punkter. Og det første punkt her, da vi kender sluttiden, kan vi også udregne tiden på 2 meter. Der får vi så 1,5 delt med 5, da det er en femtedel af den her, får vi, at den her tid er 0,3. Og her kan vi så bare gange tiden her med taget herved, og så får vi disse værdier. Og lige så kan vi herover, og så kan vi bare dele tallene her. Og så får vi, at for det første punkt er den 1,332, for det andet punkt er den 3,9, og for det sidste punkt er den 5,53.